Men vi købte huset for 4 år siden, og lige siden de begyndte at etablere den her regnvandspark, nu kan vi ikke bruge stien, men den har vi brugt meget før, og vi kan være bekymret for, om vi kommer til at bruge den, når projektet her er færdigt. Og selv så sidder vi heller ikke så meget i haven længere, fordi vi har en terrasse, der peger den vej ud. Så det bliver meget værre, end da vi flyttede hertil for 4 år siden. Jamen, de er ved at etablere et regnvandsprojekt hernede i Kreatorparken, som skal løbe over de næste 4 år. Det er allerede det første år gået, hvor der skal komme et stisystem og et parksystem og et større regnvandsdepot, så vi kan blive regnvandssikre. Og i den forbindelse så har de fældet rigtig meget af den beplantning, der er, lagt større stier ind og gjort området mere bart og åbent, som vi føler har været med til at øge støjen her på Snemandsvej og i området. Og man kan sige, at en ting er selve lyden af støjen, men vi har også fået udsyn til støjen, hvis man kan sige det på den måde, hvor vi fra haven af kan se de støjværn, der nu engang er med graffiti på bagsiden og sådan noget. Så det har også gjort noget psykisk ved, at man lige pludselig har fået udsyn til selve støjen. Så en ting er, at den er blevet værre, men den føles også markant værre. Ja, vi føler, at motorvejen den er rykket mere ind i baghaven og er kommet tættere på, end den har været før.